Aquila. Ordura. Og Nimbus. Ja, så har vi lige Maja. Altså Aquila. Der er forrest. Og Lyra. Og Nimbus. Hej lille pige. Hej store dreng. Hej store dreng. Hej. Åh, hvor er du fin. Åh, hvor er du fin. Åh, og Lyra, hvad har du i munden? Upti. Ja, yeah, jeg kan til det. Ja, I tre. Fire. Det er Kila, der lå ned. Og Nimbus, der står der.